Kan du ikke spille RP? Problemet er, at jeg har ikke været inde og spille med min RP-karakter lang tid. Jeg ved ikke, om jeg skulle fortsætte med at lave en ny. Skal vi spille Bloons? Altså, der er flere versioner af det. Der er sådan en Bloons Tower Defense Battles. Altså, er det 100 af det her? Monkey Money! Daily Awards. Already addicted. Fuck, hvor er det drenge, det spil her. Du kan vist lade autoplay til i settings, tror jeg. Snakker du som om, du aldrig har vidst, hvad Bloons var før? Jeg har godt vidst, at spillet eksisterede. Jeg har aldrig set, hvad der gik ud på. Gameplay har altid været for krøllet, så jeg har aldrig kunne se, hvad der foregik. Jeg kunne godt over, at jeg tager en pige hjem og så bare sidde og spille det her. Det er fucking chilleren. Awesome. Hvordan gør den her? Ice Monkey. Me and my monkey. Monkey doesn't wear any pants. Fuck, det er mærkeligt, det her. Åh, der kommer fart på nu, mand. Upgrade your monkey. For det er okay, sådan et stryk på, at man køber også hver indløb af det. Ah. Lak bang. Oh yeah. Så er nu der fart på, mand. Hvad sker der? Fuck, det går stærkt, mand. Jeg tror, en sæbe er afklæret. Nej, nej. Sniper monkey. Yes, I'm a simp. Hej, Jax. Det er et godt navn. Jo, hvad sker der? Kom tilbage, så er det bare Bloons. Fuck, hvor hygge. Ja, det er fucking hygge, det her. Hvad sker der? Monkey Ace. Skal jeg, hvor fanden stiller man landingsbanen henne? Hvad helvede sker der? Det går da fint, jeg er da ikke gang med at opgøre dem naber af det. Fuck, jeg laver mega skies lige nu, mand. Jeg kan ikke opgradere mine aber mere, end jeg gør i forvejen. Nå, kan man opgradere endnu det lag af dem? Oh yeah. Du har bare sat med mig, jeg er start monkeys. Jeg vidste ikke, man kunne opgradere dem på den måde. Er det, hvor mange liv jeg har? Fuck, der er fart på lige nu, mand. Motor monkey. Seriously? Jeg føler, der er rimelig mange igennem. Hvorfor er der så mange? Ja? Hvorfor rammer den ikke noget? Hvorfor rammer de ikke noget? Ej, jeg troede lige, det var nemt det her, og så blev man bare fucking bollet i røven. Hvad fanden er det for nogle aber, der kødde der? Camo Bloons. Man kan også spille multiplayer, kan man det? Man kan spille 4, holy shit. Er der ikke bare fart på så? Jeg tror stadig ikke, hvad den der, den gør.
Firmandstag i bloons. Nå, det er for at slå dem ned. Altså, man skal være lidt taktisk for, at man sætter dem henne. Nu forstår jeg. Jeg har ikke nogen fast eller monster, der er kidnej. Me and my monkey. Det er sygt nok, hvor meget mere de owner nu, hvor jeg bare opgraderer dem. I stedet for næsten at tage mere af dem her hernede. Nu skal jeg tage op på den her forfra, eller hvad? Generation 2000. Jamen, jeg har sgu aldrig spillet bloons før. Det er lidt weird, at jeg ikke kan finde bloons. Det går da fint. Hvad er der for nogen, der kan udlægge kammer, siger I? Plasma Monkey Fan Club. Nej, man kan du sætte i hjørnet af mappet. Kommer ikke meget længere end det der. Nå, man kan... Den får sgu da selv level ved at skyde, gør den, ikke? Så er det bare spild af penge i opgøret af den. Var den rekord? Jamen, jeg har først lige downet det spil i dag. Var der ikke sådan en... jo, ham der monkeyen der, den skal have. Hvorfor satte jeg ham der? Laver han ikke noget herovre, eller hvad? Haha. Ej, lige spille penge på armen, kan jeg ikke rykke ham? Jeg gjorde ikke noget, man! Han satte sig selv der! Jo, der er fart på den æb! Det er som at se mig ordinere det der. Så begynder du at toppe mig midten på ham. What's up? Jo, han laserblaster bare alt, der kommer ind. Hvad sker der nu? Vi kom der længere end før. Super, jeg var på den for kammer. Der er mamma ninjaen her. Me and my monkey. Den super abe mere. Det er kun sniperen, der kan se kammeren, eller hvad? Der er bare fart på, mand. Der er ikke mere, der kokker deres. Hvor kan jeg sætte ham med Jude hen? Hvordan opgør den til at kunne se kammerballoner? De har powers her. Så sælger opgraderingen. Vi har opgraderingen på deres evnetræ. Kigge på upgrades. Jamen, jeg ved sgu ikke, hvad upgradesene gør. Det går så stærkt, jo. Det er ikke ved at være så godt nu. Come on! Jeg ved, hvad sniper fulder os med, så den brænder arm. Jeg opgraderer armen kanon her. Bedste gæstspil til dato. Jeg har aldrig spillet det før. Bare med en monkey på nederst. Shit, der er fart på, mand. Det der er virkelig intet. Nu skal jeg være super monkey nederst. Den her.
Åh nej, nu går det galt, chat. Der er alle mulige ballonger, han ikke kan se. Se, når jeg ser i gang. Det kan opgøre, der er med. Inden jeg kan, jeg kan opgøre, der er med, tror jeg. Fuck, det er dumt, det spiller chat. You want some? Mega content, synes I det? Magi A er broken. Chat, hvorfor er det, I alle sammen har så fucking godt styr på, hvad fanden man gør i Bloons Tower Defense? Det er lidt for roligende, I er sådan nogle kæmpe nørder alle sammen.